Fint. Ja, og så vil jeg gerne have lov til at byde velkommen til vores online rejseforedrag om Norge. Dejligt at se den store tilslutning, der har været til foredraget her. Og det er jo et online foredrag, og der sidder måske nogle af jer, der ikke har prøvet sådan lidt før. Så jeg vil starte lige med ganske kort at fortælle lidt omkring teknikken og hvordan det hele det fungerer. Hvis I sidder ved en computer, så bør I have et rimelig stort billede af min præsentation, hvor der står velkommen til rejseforedrag Norge. Det her jeg viser en masse billeder undervejs. Til højre derfor bør I have et levende billede af mig, hvor jeg sidder her bagved min skærm, og derunder en chatboks, hvor I kan skrive spørgsmål. For som flere af jer sikkert har fanget, så kan jeg ikke høre, hvad I siger. Så hvis I har spørgsmål, så skal jeg så lige skrive ind i chatboksen. Jeg tror ikke lov, at jeg får taget dem alle sammen undervejs, men jeg skal nok lige tage et opsamlingsheat til slut, hvor jeg sikrer, at alle spørgsmål de bliver besvaret. Og så kan jeg lige sige, at i øverste højre hjørne af præsentationsbilledet, altså det store billede, I har, der er der sådan et lille udvid ikon. Og hvis I trykker på det, så kommer billederne, jeg viser jer op og fylder hele skærmen. Og så kan I altså altid trykke på Escape, hvis I vil tilbage ud til billedet, hvor I har det store overblik. Hvis I sidder ved en smartphone eller en tablet, så bør I have et stort billede, og så kan I ligesom lige swipe, lige trække til siden og skifte imellem de her forskellige vinduer. Og der anbefaler jeg selvfølgelig, at I primært er på præsentationsdelen, så I kan se de her mange flotte billeder, jeg gerne vil vise jer undervejs. Men nok omkring teknikken. Mit navn det er Niels Kærsgaard, og jeg er butikschef i vores afdeling i Aalborg. Jeg har arbejdet herinde i godt og vel 14 år, og der er det så blevet til et utal af rejser, og herunder en hel del ture til Norge. Og jeg skal ærligt sige, at jeg synes, at Norge er måske det de mest undervurderede rejsemål for os danskere. Der er mange, der tager det op på skiferie, men ikke så mange, der tager det op i sommerhalvåret. Og det er virkelig, virkelig synd, fordi det er et land, der byder på så mange fantastiske oplevelser. Først og fremmest så er det et land med en helt fantastisk natur. Og jeg vil sige, at I skal rejse langt rundt på jorden for at finde et land, der har så mange flotte naturoplevelser, som Norge har. Og det er en natur, der både kan komme ud og opleves til dem, der gerne vil være aktive i naturen. Og ellers er der også et hav af flotte køreruter med flotte udsigtspunkter osv. til dem, der primært vil se den fra bilen af. Der er nogle rigtig spændende storbyer. Der er små hyggelige landsbyer med flotte gamle træhuse. Der er spændende historie og meget, meget mere. Og det er selvfølgelig en masse af de her fantastiske oplevelser, jeg vil komme ind på i løbet af den næste lille times tid, som jeg forventer foredraget, det tager. Og ja, jeg er med på, at det her område det er lidt lukket land i øjeblikket. Udenrigsministeriet fraråder alle rejser ud af landet, og vi ved desværre ikke helt med sikkerhed, hvornår de kommer til at åbne op igen. Men jeg vil godt lægge hovedet på blokken og sige, at de skal nok komme til at åbne op igen. Og jeg tror, vi er rigtig, rigtig mange, der bare glæder os til den dag, hvor vi igen kan rejse uden for landets grænser og komme ud og udforske den her fantastiske klode, som vi bor på. Og jeg tror, I har det på samme måde, og det er sikkert også derfor, I har tilmeldt jer foredraget her, at I har en drøm om, at når det bliver muligt, så kan I godt tænke at komme en tur til Norge. Og der sidder måske også nogle af jer her, som egentlig godt kunne tænke jer at bestille en rejse til Norge senere i år, men som måske ikke helt tør gøre det, fordi hvad nu hvis? Og i det tilfælde, der går vi faktisk ind og sikrer jer. Vi har simpelthen udvidet vores dækning og siger, jamen hvis I bestiller en rejse til Norge, det kan I gøre nu her, bare udrejsen den er efter den 1.4., så går vi altså ind og giver jer fri annullering, hvis Udenrigsministeriet fraråder at rejse, når I skal dertil. Og det gør vi altså både, hvis I bestiller en pakkerejse, eller hvis I kun bestiller hoteller. Det vil altså sige, hvis I kunne tænke at rejse til Norge til sommer og til efterår, eller hvad nu, jamen så kan I altså bestille rejsen med fuldstændig ro i maven ved os. Fordi I ved, at enten så kommer I afsted, som selvfølgelig er det, vi håber på, men skulle det værst tænkeligt se, at Udenrigsministeriet stadigvæk fraråder rejse, eller det kunne være nordmænd ikke være danskere ind i landet, jamen så vil jeg altså kunne få de penge, I har betalt for rejsen retur. Så det er sådan en god sikkerhed og tryghed, vi gerne vil give jer, når I handler med os, at I kan bestille rejsen med fuldstændig ro i maven. Og ja, så kan jeg altså heller ikke lige lade være med at prale med, at vi 5 gange siden 2012 er blevet kåret til Danmarks bedste ferierejsebureau. Blandt andet ved den seneste kåring, og det er selvfølgelig noget, vi er rigtig, rigtig stolte af. Men ikke et ord mere om os. Det er Norge, I er kommet for at høre om. Og det er jo et kæmpestort land, vi har med at gøre her. Og vi skal faktisk hele vejen omkring. Vi skal både til den sydlige del, til den nordlige del, og også det, der ligger midt imellem.
Vi kommer til at bruge det meste tid hernede i den sydlige del af Norge, og det er der to årsager til. For det første, så er det her, der ligger rigtig, rigtig mange oplevelser. Der er virkelig mange gode oplevelser nede i den sydlige del af Norge, så der er meget kød på hernede. Og så er det altså også den del, der jo ligger geografisk tættest på os herhjemme. Så derfor vil det helt naturligt være den del af Norge, som langt de fleste danskere de får besøgt. Men der er altså også nogen, der begiver sig længere op nordpå. Mange med et mål om at nå op til naturen ved Lofoten eller helt op til Nordkap. Og på vej derop kommer blandt andet forbi Helgeland her i Midt-Norge, så det skal vi også forbi. Vi skal videre op til netop Lofoten, som byder på noget fantastisk flot natur. Og så skal vi altså også op til den aller nordligste del af Norge og Nordkap, som der også er rigtig mange danskere, der har en drøm om at køre hele vejen derop til den aller nordligste del af Europa. Så vi skal vidt omkring, kan I godt se. Og jeg skal ærligt sige, at jeg kunne tale i mange, mange timer omkring alt det fantastiske, I kunne opleve heroppe. Men nu har vi altså kun afsat en time. Og nogen vil måske sige, hvorfor kunne vi ikke bare have afsat 3 eller 4 timer, men der har vi simpelthen vurderet, at det vil blive for lang tid til sådan et online foredrag. Der mener vi, en lille time er den rette længde. Men jeg gør det i morgen formiddag, der sender jeg lige en mail, hvor I har min kontaktinfo, og så er I altså meget velkommen til at tage fat i mig efterfølgende, hvis I har spørgsmål, hvis der er noget, I gerne vil vide lidt mere om, eller hvis I kunne tænke en snak omkring jeres rejse, jamen så vil jeg selvfølgelig meget gerne hjælpe med at få sat en helt rigtig rejse sammen til jer, så I er meget velkommen til at kontakte mig efterfølgende. Men lad os kaste os ud i det. Der er som sagt ingen tid at spilde, og vi starter turen hernede i den sydlige del af Norge, og jeg zoomer lige lidt ind, og jeg kan sige, at jeg tager kortet herfrem løbende undervejs, så I lige konterer, hvor det nu lige vi er nu. Og vi starter helt hernede ved sydkysten, nede ved Sørlandet, hvor der ligger en helt masse charmerende byer nede ved kysten. Vi kommer ikke forbi dem alle sammen, men jeg vil lige fremhæve et par af mine personlige favoritter. En af dem er Kragerø, som I ser her, som viser meget godt, hvad det er kystbyerne ved Sørlandet, de kan. Der er masser både i havnen, og når man går en tur ind i gaderne, jamen, så ligger der små, hyggelige, snoede gader med flotte gamle træhuse. Når man sætter sig ned til vandet, jamen, så ligger der masser af spisesteder, hvor man lige kan sidde og nyde en god bid mad eller lidt at drikke, men mens man så har den her flotte udsigt over kysten. Og det er sådan nogle byer, der bare indbyder lidt til, at man slapper af, sænker skuldrene og hygger sig og bare så nyder de her smukke og charmerende omgivelser, man er i. Tæt ved Kragerø ligger en anden rigtig charmerende by, nemlig Risør. Også meget populær blandt nordmændene, og det forstår man godt, når man besøger den. Har lidt det samme som Kragerø, men også i løbet af sommermånederne er der perioder, hvor der ligger rigtig mange af de her flotte gamle træskibe nede i havnen. Og ellers så byder den på masser af flotte gamle træhuse med små hyggelige butikker og gode spisesteder osv. Og så kommer jeg altså undervejs på foredraget også til lige at nævne nogle overnatningssteder enkelte gange. Og det er fordi, vi har en del sådan, det vil kalde unikke overnatningssteder i Norge, som ligesom bare har en eller anden evne til at fange hele essensen og charmen af det område, de er i. Så når man er i Risør med de her flotte gamle træhuse, jamen hvorfor så ikke komme ind og bo i et af dem selv? Og det kan man blandt andet her på det lille hotel, som ligger inde midt i byen, i sådan et flot gammelt træhus. Ligger spredt rundt i et par forskellige bygninger, og ved en af dem har de minsanden også en lille pool. Så det er måske ikke Norge, man tager det badeferie for, men hvorfor ikke, når nu man er der, så kunne det godt være, at man lige kunne bruge en dukkert eller to, eller bare en dag, hvor man lige slapper af og hygger sig ved poolen. Rykker man en time op ad kysten fra Risør og Kragerø, så kommer man til højt og lavt klatrepark ved Vestfold, som er super godt til folk, der gerne vil ud og være lidt aktive i naturen. Der kan man simpelthen komme op og klatre oppe i trætoppene, men man er spændt fast, og der er styr på sikkerheden, så I kan være helt rolig, men en ret sjov og lidt anderledes måde at opleve naturen på. De har også ziplines, altså hvor man simpelthen kan få sådan en svævebane, hvor man simpelthen svæver fra trætop til trætop. Og der kommer godt fart på nogle af stederne, så det er faktisk en fed og en sjov oplevelse for både børn og voksne. Rykker man en time mod syd fra Risør og Kragerø, så kommer man ned til Kardemommeby, som ligger ud for Kristiansand. Det er selvfølgelig især børnefamilien, de henvender sig til. Men er man afsted som familie, så er det også en super charmerende park at besøge. Der er masser af børnevenlige forlystelser, der er shows og pirater og meget mere. Og så er der faktisk også en dyrepark tilknyttet,
med over 100 forskellige dyrearter. Blandt andet løverne, som I ser her. Og min sanden, om de ikke også har en vandpark tilknyttet. Så det er sådan, at er man afsted som familie, så kan man hurtigt bruge en dag, og nogen kan også bruge flere, fordi Kardemommeby bare er en super charmerende og spændende park for familierne. Vi rykker videre op ad kysten, op mod Stavanger, og på vej derop, jamen der skal endelig sørge for at stoppe mange af de her hyggelige kystbyer. Det kunne for eksempel være Flækkefjord, som her, som bare lige for at vise meget godt, hvad de her kystbyer kan. Jamen det er flotte, gamle, hvide træhuse, I ser her. Og så det gode er, at på den ene side, jamen der har man altså bjergene. Og så på den anden side, der har man den her smukke, rå klippekyst, hvor man kan gå ned og se bølgerne, der slår ind over klippestykkerne. Så det er bare nogle super charmerende opgivelser, man er i. Og tager man så ekstra god tid og måske tager en overnatning undervejs, jamen så kan det være sådan noget som Rederiet Hotel her i Farsund, hvor når man så står op om morgenen og lige ruller gardinet fra, jamen så kan man så kigge ud over kysten. Så tager man så ekstra god tid til den her kyststrækning, så får man så også bare en ekstra god oplevelse af den. Vi fortsætter videre op til Stavanger, og det er ikke fordi Stavanger by kan måle sig med i charme med de her byer ned langs ved kysten i Sørlandet. Men ud for den ligger der en fantastisk naturoplevelse. Der ligger den her prædikestolen, som er simpelthen det her plateau, bjergplateau, man kan gå ud på, som simpelthen næsten hænger ud over Lysefjorden flere hundrede meter under den. Og det er virkelig bare en storslået og meget, meget imponerende naturoplevelse, man får her. Det er noget, man bruger det meste af en dag på, for det tager en time hver vej inden fra Stavanger at komme herud. Og så skal man så også lige gå et par kilometer derop. Er man i fornuftig form, så kan man sagtens gå derop, og det vil større børn også fint kunne gøre. Og så kommer man altså op, hvor man har den her imponerende udsigt, og hvor klippen går simpelthen lodret flere hundrede meter ned, og det er bare en formidabel udsigt, der er der. Hvis ikke man har mod på at tage gåturen derop, så kan man så også gøre det, at man sejler inden fra Stavanger, og så tager en sejltur på et par timer ud af Lysefjorden, og så kan man så se prædikestolen nede fra vandsiden. Det er klart, at jeg synes, at den bedste oplevelse, den kommer selvfølgelig ved at komme op og stå her på plateauet, men er det ikke en mulighed for jer, så er den anden altså også en rigtig flot oplevelse. Og så er det faktisk lidt skægt, at når man så kører derud til prædikestolen, så kommer man faktisk ud og kører i verdens længste og dybeste tunnel, Ryfylketunnelen. Den er over 14 km lang, og det gør den altså til verdens længste. Og på det dybeste, der kommer man altså ned i 291 meter under havets overflade. Det er altså rigtig, rigtig langt ned. Og det gør den altså til verdens dybeste tunnel også. Undervejs så har man simpelthen sat sådan noget lys op, som for eksempel det blå lys, I ser her, som simpelthen er for at bryde det ellers monotome. Så det gør det også lige sådan til en et sjov oplevelse at køre der igennem. Og så ellers så synes jeg bare, det er sådan en god bonus, at man simpelthen kan komme ud og køre i verdens længste og dybeste tunnel. Så rykker vi lidt ind i landet, ind i Telemarken herinde, hvor der venter et fantastisk flot bjerglandskab. Der ligger blandt andet det her Gaustatoppen, som med sine knap 2 kilometer er det største bjerg i Telemarken, og også et meget kendt bjerg i Norge. Og der kan man så gå op til toppen, og så venter der sig en formidabel udsigt. Man kan køre op, parkere, og så er det altså et terræn, hvor de fleste med en fornuftig form, de kan være med. Kan gå der op. Hvis ikke man har mod på at gå derop, så kan man så også tage sådan en lille kabelbane, der går inde i bjerget, som går op til toppen. Uanset, når man så kommer op til toppen, så venter der sig en kanonflot udsigt, hvor man så kan kigge ned på de her ellers store bjerge og store søer, der ligger omkring. På en klar dag kan man fra Gaustatoppen se cirka en sjettedel af Norge. Det lyder måske umiddelbart ikke meget, men når man tænker på, at der fra Norge fra syd til nord er cirka samme afstand, som der er fra Danmark og til Syditalien, så er det altså ret meget at kan se en sjettedel af det her land. Så det er en fantastisk udsigt, der venter jer op fra Gaustatoppen. Tæt derved finder I en oplevelse i børnehøjde, Bøg Sommerland, som har Skandinaviens største vandpark, og der er altså både bassiner til de allermindste og nogle fede, vilde rutsjebaner til dem, der bare skal have masser af fart på og adrenalin. Så er man vandhule, har børn med, så kan man godt lige bruge en dag i Bøg Sommerland. Er man i stedet afsted som par, så kunne man måske vælge at bo på Dalen Hotel, som han ligger midt i den flotte natur i Telemarken. Et flot gammelt hotel fra slutningen af 1800-tallet, og hvor
det er lidt en oplevelse i sig selv bare at komme ind og bo på det. Fordi når man går indenfor, så er det som om, man bliver sendt 100 år tilbage i tiden. Fordi det hele er ligesom holdt i den gamle stil. Det er pænt, og det er velholdt, men det er i den gamle stil, og det giver næsten sådan en rejse tilbage i tiden. Der er masser af flotte vandreruter i området, men man kan altså også bare lige sætte sig ud på terrassen, måske med et godt glas vin eller en god kop kaffe, og så bare sidde og nyde de her fantastisk smukke omgivelser, som hotellet ligger i. Man kan også tage en dagstur til Hedal Stavkirke. Der ligger mange stavkirker i Norge, men Hedal er den største og til med nok også en af de absolut smukkeste stavkirker deroppe. Man kan betale for at komme ind, og ellers er den altså også bare rigtig, rigtig smuk at se udefra. Så rykker vi videre mod nord, op til Hardangervidden, som er et fantastisk flot område og en rigtig flot kørerute, der venter ind, når man kører over Hardangervidden. Og der skal man altså tage sig god tid. Og gør mange stop undervejs, for når man så stopper ind, jamen, så er der altså små vandreruter og vandrestier, som I ser her. Der er flere steder, hvor man simpelthen kommer helt op over trægrænsen, og der er virkelig sådan specielt og meget, meget flot landskab, man kommer til. Og så er det altså et must at stoppe ved det store vandfald her, Vøringsfossen, som er et af Norges største vandfald med sit fald på 180 meter. Og det er altså bare... Ja, det er altså et must, og det er bare fedt at stå der og så se de her imponerende kræfter, der er på spil i sådan et vandfald. Så rykker vi videre over mod Bergen. Men inden I kommer helt til Bergen, så skal I altså lige sørge for at tage køreturen langs Hardangervejen, som går langs med den her Hardangerfjorden på vej ind til Bergen. I kører først over Hardangerbroen, som I ser her, der går over Hardangerfjorden. Og der kan man også godt se, at det er et flot landskab, man er i. Men når I så er kommet over den, så skal I altså lige slå GPS'en fra. Fordi kører I efter den hurtigste vej, så kommer I ikke til at køre langs med fjorden. Men bare ved lige at køre 10 minutter kvarter mere, så kommer I altså ud og kører Hardangervejen. Den her lille landvej, som I ser her, som simpelthen snor sig langs med fjorden. Og det er altså bare en super flot køretur, I får der. Senere på turen, der kommer man så også forbi Steindalsfossen, som måske ikke er lige så stort et vandfald som det vi var ved før, men er ret sjovt, fordi man kan komme ind og gå på indersiden af det. I kan måske se her, der går simpelthen sådan en sti ind under klippen, og man kan gå sådan nogenlunde tørskåd derinde, og så ret sjovt, man kan komme ind og gå på indersiden af et vandfald. Så Steindalsfossen, den skal jeg altså også lige tage med. Så rykker vi videre ind til Bergen, som altså bare er en fantastisk, smuk, stor by. Gå ned til havnen, hvor man kan se Bergenhus, som I ser til venstre her, som er den gamle fæstning. En rigtig spændende historie. Jeg hører meget omkring byens historie, man kan ved at besøge Bergenhus. Og så bør man altså også besøge bryggen, som I ser sådan fremme i billedet her til højre med de her flotte, farverige gamle træhuse. Det er simpelthen et super charmerende område, hvor der i de her flotte gamle træhuse ligger små butikker og caféer og restauranter, og hvor man så kan slå sig ned ude foran og så lige nyde en god bid mad eller let at drikke. Og der har man altså bare en kanon udsigt, fordi på den ene side har I Bergenhus, kigger en anden vej, så kan jeg så se en af de her flotte farverige huse. Og kigger I til venstre her for billedet, så er vandet der faktisk. Så har man udsigten over havnen og fjorden. Så det er et super hyggeligt og smukt område. Og så kan man altså også gå ind ad nogle af sidegaderne. Og så ligger der altså små sidegader imellem de her gamle træhuse med små butikker, gallerier og også et utal af små caféer og spisesteder, som for eksempel det, I ser her, hvor man bare lige kan slå sig ned foran et af de gamle træhuse og måske lige nyde en god kop kaffe og bare nyde ferien og de smukke omgivelser. Rykker I videre langs med vandet, så kommer I til Fisketorvet, som jo er her, hvor de lokale og restauranterne så videre kommer og handler friskfanget fisk og seafood. Men man kan faktisk også besøge det som turist, fordi de er ret gode til at lave nogle platter, man kan tage med sig. Så der er fisketallerkener og skaldyrstallerkener, man simpelthen kan købe frisk, tilberedt, og så lige købe lidt at drikke. Og så sætter man sig altså lige ud på en bænk udenfor, og så kan man sidde og nyde det, mens man har udsigten over vandet. Super hyggeligt. Fortsætter man videre ud, så kommer man til Nordnæs, som er sådan en... Det er lidt mere lokale område, sådan boligkvarter, men hvor det er med de her flotte gamle træhuse, man går rundt i blandt. Så det er også et rigtig hyggeligt område og kvarter at gå rundt i.
Og så kan man altså også begive sig lige uden for Bergen, fordi Bergen ligger altså i nogle fantastisk flotte omgivelser. Den ligger simpelthen klemt inde med fjorden på den ene side, og så med nogle store fjelde på den anden side. Og der kan man faktisk gå op i nogle af fjellene bagved. Og der går blandt andet en kabelbane op til toppen af Fløjfjellet, som I ser her, som man kan tage inden for byen. Og så tager man så kabelbanen op til toppen af fjellet her, og så har man altså den her flotte udsigt ned over Bergen. Man kan tage kabelbanen ned, men man kan altså også bare gå ned, og har man mod og energi på det, så kan man altså også både gå op og ned igen. Så der er mulighed for faktisk at få en naturoplevelse midt i storbyen, og det synes jeg også er en god ekstra ting ved Bergen. Vi forlader Bergen og rykker lidt ind i landet, ind til Voss, som er sådan et godt sted, hvis man godt kan lide at være aktiv i naturen. Der er selvfølgelig masser af andre ruter, men det kan I også få mange andre steder i Norge. Men du kan lege mountainbikes, du kan sejle i kano og kajak, du kan zipline og meget mere. Så kan man sådan lige at være aktiv i naturen, så er der masser af muligheder her i Voss. Man kan også tage den lidt mere malige udgave, og så tage kabelbanen til toppen af fjellet, og så har man en virkelig flot udsigt over området deroppefra. Tæt ved Voss går Flåmsbanen også, som er en verdensberømt togstrækning. Det er simpelthen en togstrækning, som er ry for at være blandt verdens allersmukkeste. Hver gang der er nogle rejsemagasiner eller rejseprogrammer, der skal kåre verdens smukkeste togstrækninger, så er Flåmsbanen næsten altid med fremme. Og tager man den, så forstår man hvorfor, fordi den snor sig simpelthen igennem Auerlandsdalen her med store bjerge og træer og floder og små vandfald osv. Det er virkelig bare et fantastisk landskab, man kører igennem. Og man kan bare sætte sig tilbage og nyde turen, fordi altså, det er ikke et tog, der drøner afsted med 150 i timen. De ved godt, at man kommer der for at opleve omgivelserne. Så de kører stille og roligt afsted og sørger for at tage farten af de steder, hvor der er allerflottest. Så på sådan et par timer, så kan man så komme ud og køre med en af verdens smukkeste togstrækninger. Så rykker vi videre op mod nord til Sognefjorden, som jo er Norges største fjord. Og der har man igen nogle fantastisk flotte omgivelser. Og der er jo nogen, der lige tager sådan en ekstra dag eller to, hvor man måske bare lige bor sådan et hyggeligt sted ud til fjorden. Og nu nævnte jeg det med de unikke overnatningssteder. Og det her sted, det er så også bare, der har evnen til at fange hele essensen og charmen af det område, man er i. Så når man er ude ved den her flotte fjord, hvorfor så ikke bo i første række ud til den? Så når man står op om morgenen og lige ruller gardinerne for, jamen så kan man altså stå og kigge ud over fjorden. Når man sætter sig ned og tager morgenkaffen for eksempel, eller måske lige skal have et godt glas vin til aften, jamen så kan man altså sætte sig ud på terrassen herude for, som I næsten hænger ud over fjorden her, så man har bare de her flotte omgivelser på stedet. Og det er altså bare en ekstra god oplevelse. Og nogen, de kan sidde her en hel dag og bare med en god bog og en kop kaffe og nyde omgivelserne. Og så ligger der så også masser af gode vandreruter i området, man kan gå ud, så man er lidt mere aktiv. Vi fortsætter videre mod nord op mod en anden for Geiranger. Men inden vi kommer så langt, så kommer man faktisk forbi Brekdalsbreen, som er en stor gletsjer. Det er faktisk en del af en større gletsjer, Jostedalsbreen, som faktisk er den største gletsjer på fastlandet i Europa. Og der er Brekdalsbreen altså en del af den. Og det er til med en af de lettest tilkommelige gletsjer i hele Norge. Det er simpelthen bare lige en afstikker her på 20 km fra hovedvejen, så kommer I ud til den. Man kan komme ud og gå på gletsjeren nogle få dage om ugen, skal lige siges, og det er altså noget af det, der jeg anbefaler, man bestiller på forhånd. Så vil I gerne det, så skal I altså bestille det inden. Ellers så er der så mange, der gør det, at de ikke siger, at vi behøver ikke at gå på den, men vil gerne se den. Så kører man altså ud, parkerer bilen, og så går man lige de sidste par kilometer af den her sti, og så kommer man hen og ser den nedefra. Og ret sjov og spændende naturoplevelser, at se sådan en gletsjer. Og så fortsætter vi længere nord, op til Geirangerfjorden. Og nu er Sognefjorden den største, men Geirangerfjorden, det er altså nok den smukkeste fjord i Norge. Det er der i hvert fald rigtig mange, der mener, at den er. Og når man står der på kanten og kigger ud over, det er altså en stor oplevelse og en oplevelse for livet. Og den kan udforskes på mange forskellige måder. Man kan tage en sejltur på fjorden, kan varmt anbefales, og der får man sådan en lille god bonusoplevelse med, fordi der faktisk løber flere vandfald ned i fjorden. Der er blandt andet de syv søstre her, som simpelthen har syv sådan aflange vandfald, der løber ned i fjorden. Man har
strudesløret, som fantastisk flot vandfald, og som simpelthen deler sig ud, og der, ligesom i det her brudeslør, der er jo også navnet. Og det er så bare nogle af de her oplevelser, man får med, hvis man kommer ud og sejler et par timer på Geirangerfjorden. Og man kan gøre det med en færge, der sejler ud, og så sejler lidt tilbage igen. Men man kan selvfølgelig også begive sig ud til vands selv, lege en kano eller kajak, og så sejle helt tæt på de her kæmpemæssige klipper, der står op af Geirangerfjorden. Man skal helt sikkert også køre en tur op til toppen. Der er nogle rigtig flotte plateauer og udsigtspunkter ved Geirangerfjorden, som for eksempel her ved Fridalsjuvet. Og der går altså også masser af flotte vandreruter ud heroppe fra. Og der er både de lange og mere krævende, og til dem, der måske skal ud og sidde på kanten af en klippe, som man ser her. Og så er der så også nogle lette vandreture til folk, der bare lige vil strække benene lidt i de her flotte omgivelser. Uanset så er det bare en spektakulær udsigt, der møder jer fra toppen af Geirangerfjorden. Og igen, ja, når nu man er der, så kan jeg så godt anbefale, at man vælger et hotel, hvor man så kan have udsigten over fjorden. Og der er Geiranger, altså. Der har man fx det Hotel Union, hvor de faktisk til med har en pool, både indendørs og udendørs, hvor man fra poolen simpelthen har udsigten over fjorden. Og jeg vil sige, sådan en flottere udsigt fra en pool, det skal man godt nok lede længe efter. Så det er også en mulighed, nu ved I det. Og lige nord for Geiranger ligger der en fantastisk flot køretur i bjergene, Troldstien, hvor man simpelthen snor sig af de her hårnålesving op ad klippen. Og det er en tur, som man skal afsætte god tid til. For det første så er det nogle hårnålesving, som I kan se her, så det tager lidt tid at begive sig op til toppen. Men som I også kan se til venstre i billedet, så løber vandfaldene så ned ad klippen, så det er virkelig en flot natur, der venter en. Og de har været gode til at lave flere gode sådan holdepladser, hvor man kan stoppe ind og se de her vandfald og sådan nogle udsigtspunkter, som det I ser her, hvor man bare træder ud, og så har man en formidabel udsigt over området. Så tag Troldstien med og tag lige god tid, så får I så en super flot oplevelse. Vi rykker ud til kysten til Ålesund, som er en meget, meget smukt beliggende kystby. Nogen kalder den Norges Venedig, og det er altså ikke, fordi gaderne de er lavet af vand, men man har næsten en fornemmelse af det, når man er der, fordi at den ligger spredt ud på sådan et par øer her. Og det gør altså bare, at næsten uanset hvor man kigger, når man er i byen, så kan man altså se til vandet. Og så ligger den altså bare i den her fjord, i de her meget, meget flotte omgivelser. Og når man går ind i byen, så er der også sådan nogle meget smukke bygninger. Mange af bygningerne, de er lavet i den her sådan lidt specielle Art Nouveau byggestil tilbage fra starten af 1900-tallet. Og det går bare igen i byen, og det giver altså også byen noget charme, samtidig med, at der bare er det her vand overalt. Så en virkelig, virkelig smukt beliggende by. Vi fortsætter videre langs på kysten, og når I gør det, så skal I altså endelig ud og køre på Atlanterhavsvejen, som I ser her. Det er simpelthen, hvor man kører cirka 10 km ud i Atlanterhavet af små øer og klippestykker osv., som I ser her. Og der er faktisk en scene, der er optaget her, som er med i den nye James Bond-film, som formentlig får premiere her senere i år. Så der er altså mulighed for, at man kan komme ud og køre på samme vej som James Bond. Og er man ikke James Bond-fan, så er det altså en flot tur at køre alligevel, fordi man kører altså herude af de her klippestykker. Den er altså bare fantastisk flot. Så sørg lige for at tage den med, hvis jeg er på de kanter. Og så rykker vi videre op, helt herop til Trondheim. Og Trondheim er en lidt sjov by, sådan en god blanding af lidt storby og provinsby. Super charmerende, har blandet den her kæmpe store katedral, som I ser til højre i billedet. Og I kan måske lige ane, at der står nogle mennesker foran, og de er altså bittesmå, fordi den her katedral er kæmpe, kæmpe stor. Og det er altså et must, når man besøger Trondheim, at man skal ind og se Nidarosdomen, den her store katedral. Og derudover så er Trondheim altså bare en super charmerende by, blandet med området Baklandet, som I ser her, hvor der i flotte, gamle træhuse er butikker og små, hyggelige spisesteder. Det er den største universitetsby i Norge, så er der også et meget ungdommeligt liv, og det gør altid, at der sådan er masser af caféer og restauranter osv. Det giver altså en super charmerende storby.
Så rykker vi en lille smule ned mod syd, igen ned mod Oslo. Og inden I kommer så langt, så kunne I måske gøre stop i Røros, der ligger her. Måske ikke så kendt by, men en super charmerende gammel træby i bjergene. Kan dateres helt tilbage til 1600-tallet. Og der er altså virkelig bare nogle flotte, velbevarede gamle træhuse. Man kan komme ind og bo i et af dem. Det ser til røde, ser til højre her. Og når man så går ned af hovedgaden, som I kan ind i baggrunden her, jamen, så føler man næsten, at man er sendt 100 år tilbage i tiden. Fordi det hele er ligesom i den her gamle stil, de her flotte gamle træhuse, og der ligger små butikker og spisesteder og så videre i dem. Så bare en super charmerende og smuk by. Og så er det faktisk også en gammel mineby. Der ligger en kobbermine lige ved byen. Og der kan man så også komme ned i den og komme på rundvisning og så videre. Også en rigtig spændende historie, der bliver fortalt der. Og så går vi videre ned til Oslo, Norges hovedstad. Og jeg skal ærligt sige, at Oslo kan nok ikke måle sig med Trondheim, og slet ikke Bergen i forhold til charmen og atmosfæren og så videre, men det er stadigvæk en spændende storby at besøge. Den har små hyggelige caféer, som Gryner ligger med små hippe butikker og gode spisesteder. Og så har den altså også kontrasten med sådan nogle meget moderne bygninger, som for eksempel deres nye operahus, arkitektoniske, meget smukke bygning, som ligger lige herude til vandet. Der er spændende historiske seværdigheder, som for eksempel Akershus, den gamle fæstning, hvor man også kan komme ind og komme på rundvisninger og høre hele historien. Og så er det selvfølgelig også som hovedstad hjemsted for kongehuset, så man kan se kongeslottet, og i sommermåneder, hvor mange danskere de besøger Norge, der er kongefamilie som regel andre steder, og det betyder, at man faktisk kan komme ind og komme på rundvisning på kongeslottet. Og ellers, så vil jeg sige, så byder Oslo jo bare på alt, hvad der hører til en god storby med shopping og caféliv osv., så man til storbyer, så kan man sagtens bruge et par dage i Oslo. Sidste stop, vi gør hernede i den sydlige del af Norge, det er nede ved Frederikstad, som ligger helt hernede tæt ved den svenske grænse. Og den har simpelthen Nordeuropas bedst bevarede fæstningsby. Den ligger simpelthen her. I kan se de her sådan ligesom takker, der er i vandet. Og så kan I se den her by, der ligger indenfor. Og det er simpelthen den gamle by, Frederikstad. Og vi har faktisk et hotel, der ligger inde midt i byen. Og når man så går ud der, jamen, så er det flotte gamle træhuse, brostensgader og nogle gange sågar med markedet herinde, som I ser her. Og selvfølgelig masser af spændende historiske seværdigheder, der er herinde også. Og i det hele taget kan jeg sige, så byder området omkring Oslo på masser af spændende historiske seværdigheder. Jeg kommer ikke lige til at fremhæve dem alle sammen, men der ligger andre hyggelige byer, som for eksempel Frederikstad. Men der ligger også gamle vikingebyer, som er gjort så meget levende og spændende, både for børn og voksne. Der findes gamle miner og så videre, så er man sådan til historie, så området omkring Oslo og Oslofjorden rigtig, rigtig spændende. Og så rykker vi videre op mod nord, op til Helgelandet, der ligger her i Midt-Norge. Det er et stop, som rigtig mange de bruger, sådan, hvis de skal op mod Lofoten eller Nordkap, men Helgeland er også spændende som destination i sig selv, og så i hvert fald vigtigt at lige gøre nogle stop på vej op nord, fordi der ligger også nogle rigtig spændende oplevelser her. Og der vil lige fremhæve et par af dem. Der ligger for eksempel Torvhatten her, som er sådan et bjerg med hullet i midten. Sådan et meget ikonisk bjerg i Norge på grund af det her hul, der ligger i. Og hullet ser måske ikke særlig stort ud, men det er så fordi fjellet det er stort, fordi det er faktisk 35 meter højt, det her hul. Og man kan faktisk gå op og gå igennem hullet, kan jeg sige. Og faktisk ikke sådan en lang tur. Man kan hen parkere bilen, og så er det altså bare 20 minutter, man går op, og så går man igennem hullet, og så kommer man altså ud, hvor man så har en rigtig flot udsigt igennem det her kæmpe store hul i midten af bjerget ud over kysten. Så lidt sjov og speciel naturoplevelse her. Og så ligger der lidt ud herfor, ligger der en ø, Vega, som virkelig byder på nogle fantastiske oplevelser. Først og fremmest så byder Vega på en fantastisk flot natur. Der er nogen, der tager det vandrestolerne på og går op til toppen af bjerget, som her, og så har man jo simpelthen en formidabel udsigt ned over øen. Og så er det faktisk også herfra, man kan se, hvorfor det egentlig hedder Vega, Ø og Nø, fordi det består faktisk af mere end 1000 øer. Men det er simpelthen de her mange sådan små øer og klippestykker, som I kan se ude i vandet herude for. Så der er mere end 1000 af dem. Men det er selvfølgelig den ene store ø, som man sådan primært besøger, når man kommer derud. Og der er masser af flotte vandreruter, både sådan
hvor man går højt oppe, som her, men også masser, hvor man bare går ned og igennem flot natur, og der er et rigt fugleliv. Har man ikke selv cyklerne med, kan man lege mountainbikes og cykle ud af de små stier her. Og så er det også en ø, som byder på rigtig, rigtig meget spændende historie. Man har så fundet samfund, der dateres mere end 10.000 år tilbage. Så der er simpelthen blevet UNESCO-beskyttet øen. Og det er altså både på grund af den spændende historie og på grund af naturen og fuglelivet og så videre herude. Og der kan man ind og høre en hel masse omkring historien og hvordan det, man kan sige, samfundet har været helt tilbage for 10.000 år siden på sådan en ø som Vega. Og så kan man også fornemme sådan det her lidt charme og historie med de her sådan flotte gamle træhuse, der også ligger rundt på øen. Så Vega er en super charmerende og nogle gange lille lidt overset perle her i Midt-Norge. Så rykker vi ind til fastlandet igen, ind til Mosjøen, som er den største by i området. Og det er altså ikke, fordi byen er kæmpe stor, men den er på 10.000 indbyggere eller sådan noget. Men i sådan et lavt befolket område, som man har her i midten af Norge, så er det altså nok til at være den største by. Og det gør også, at det faktisk er sådan, selvom den ikke er større, så er det sådan lidt et handelscentrum. Så selvom den kun har 10.000 indbyggere, så er der et fint udvalg af butikker og spisesteder. Og så er det altså bare en kanon hyggelig by med flotte gamle huse, som I kan se her. Rigtig hyggeligt lige at gå sig en tur og måske lige få en bid mad på et af stederne her. Og så er det faktisk lige i baghaven af Mosjøen, at man finder Øjfjellet. Og op ad Øjfjellet, der går der altså en af verdens længste naturtrapper, stentrapper i naturen. Man bygger stadigvæk på den. Man er ikke nået til toppen endnu, men der er altså indtil videre lige omkring 3.000 trin, og man nærmer sig toppen. Og det gør det altså til en af verdens længste stentrapper. Og det er simpelthen sten, der er fra området, som man så simpelthen har lavet den her trappe af. Ret sjovt. Det er en lettere krævende tur, men har man mod energi på det, så er det en ret sjov oplevelse at gå op ad en af verdens længste stentrapper, og så får der altså en rigtig flot udsigt, når du kommer til toppen. Vi forlader Helgeland og rykker videre op til Lofoten, som bare byder på noget fantastisk flot natur. Jeg zoomer lige ind en gang her, og man kan sige, at Lofoten er simpelthen de her øer, som I sådan kan se, der stikker lidt ud fra fastlandet her. Og de fleste af dem er altså forbundet af broer, så man kan køre imellem øerne derude. Der er rigtig mange, der har Lofoten som mål. Men man skal selvfølgelig bruge mange dage på at køre herop, og det gør, at der er simpelthen nogen, der vælger at flyve derop. Så flyver man typisk til Bodø, som I ser her, og så kan man altså leje en bil og køre ud til Lofoten. Og ellers kører man derop, jamen så er Bodø også som regel et godt stop på vejen. Det er den største by i området, og har et godt udbud af spisesteder med udsigt over vandet, som I kan se her. Og så ligger der altså ud for Bodø et ret sjovt naturfænomen. Den her Salzstraumen, som simpelthen er verdens stærkeste tidevandsstrøm. Og det er altså et ret sjovt naturfænomen, fordi det er simpelthen, fordi der er så stor forskel på ebbe og flod, så når tidevandet kommer og skal trække sig ind igennem det her trange sund, som vi ser her, så begynder vandet at opføre sig meget, meget mærkeligt og simpelthen laver bølger og virvler osv. Og der er simpelthen tabeller, man kan gå ind og slå op, og så kan man se, hvornår kommer tidevandet her. Og så stiller man sig simpelthen bare klar inde på land, og så står man simpelthen bare og kigger, og så ser man, hvordan naturen den bare er dybt forunderlig, og hvordan den på egen hånd simpelthen bare skaber de her bølger og virvler osv. på grund af det her tidevand, der skal ind igennem sundet. Så lidt sjov og anderledes naturoplevelse, man får med her. Og så rykker vi ud til Lofoten, og som sagt, det er nogle helt fantastiske naturoplevelser, der venter jer derude. Vi starter helt hernede på sydspidsen ved Regne, som jeg vil sige, ja, man skal godt nok lede længe efter at finde en mere smuk beliggende by end Regne. Det er den her lille fiskerby, som ligger på et par øer, omgivet af vand og kæmpe store bjerge. Det er den del af Lofoten, man især skal tage til, hvis man godt kan lide at vandre. Der er nogle fantastiske vandreruter ud for Regne. Og der er nogen for alle temperamenter. Der er dem, der bare lige skal gå et par kilometer op, så kan man få dem. Og så er der også de lange heldagsture for de lidt mere hardcore vandrere, som dem, man ser her, der simpelthen skal op på toppen af et af fjellene. Og det er en lang tur, men så bliver man godt nok også belønnet med en storslået udsigt deroppefra. Så Regne er en super smuk by og fantastisk til at komme ud og vandre.
Vi rykker en lille smule længere mod nord, op til Hauglandsalandet, som er sådan et godt eksempel på, at Lofoten er blevet på nogle helt fantastiske strande. Og man kan sige, hvis ikke det lige var, fordi der var lidt sne på bjergene i baggrunden, så kunne man jo godt tro, at det her det var et billede, der var taget i Karibien, eller sådan et eller andet. Altså med kridhvidt sand, helt klart tyrkisblåt vand. Om man næsten svært vil forestille sig, at det her billede det skulle være fra Norge, men det er altså på Lofoten. Og de har rigtig mange af de her virkelig flotte strande som den her. Jeg fremhæver Hauglandsstrande, fordi det er for det første en af de smukkeste, men også en af dem, der er lettest at komme til. Fordi mange af strandene er nogen, hvor man skal køre hen, parkere bil, og så skal man så gå nogle kilometer for at komme til strandene. Men Hauglandsstrande, der kan I simpelthen se, vejen den går direkte dertil, så man kan køre hen, parkere bilen og gå direkte ned på stranden. Og ja, har man mod på det, så kan man altså hoppe i og tage en dukkert. Og stranden og vandet ser jo utrolig indbydende ud, men vi er langt op mod nord, så jeg kan godt lige komme ned og sige, at det er pivkoldt, det vand. Men lad det ikke afskrække en, så er det jo nogle fantastisk flotte omgivelser at bade i. Og ellers så er det altså også flot at stå tørskoet og så bare nyde den her udsigt over den her virkelig smukke strand. Lidt længere mod nord kommer vi til Henningsvær, som er endnu en charmerende fiskerby, og jeg synes næsten et must, når man besøger Lofoten. Ligger simpelthen spredt ud på sådan flere små øer, forbundet af broer herude i havet. Og den har blandt andet den her sådan helt ikoniske fodboldbane. Jeg tror roligt, jeg kan sige, det er den mest fotograferede fodboldbane i Norge, for den ligger altså bare i nogle fantastisk flotte omgivelser. Og så er det altså lidt skægt at se, fordi godt nok er det en fodboldbane, men der skal heller ikke have nogen tvivl om, at det her det er en fiskerby. Fordi hvis I så kigger lige omkring fodboldbanen, så kan I måske se, at der står sådan nogle træstativer rundt omkring. Og det er så her, de tørre fiskene. Så det kan godt være, at fodboldbanen skal være der, men der skal så stadig være plads til, at man kan tørre fiskene. Så det er en rigtig fiskerby, det her. Og nu er der mange fiskerbyer herude på Lofoten, og det betyder selvfølgelig også, at går man ind i byerne og lige sætter sig ned til havnen, jamen, så ligger der trods alt lige et spisested, hvor man kan få noget super lækker, frisk tilberedt seafood og med en super flot udsigt over området. Lige lidt nord for Henningsvær ligger Svolvær, som er den største by på Lofoten. Der bor egentlig kun 7.000 indbyggere, så det er ikke fordi den er kæmpestor, men igen fordi det er et lavt befolket område. Men fordi det er den største by, så er det både her rigtig mange har base i området, men også her, hvor der sådan er rigtig mange gode udflugter. Der er selvfølgelig nogle gode vandreture, for eksempel op i fjellene, som her i Baghaven, hvor man så har en rigtig flot udsigt over Svolvær og fjorden og bjergene. Men der er også rigtig mange udflugter til vands. Og nu har jeg jo nævnt, at der er nogle rigtige fiskebyer herinde, og så er nogen måske sige, at man kan så ikke komme ud og fiske. Og det kan I altså godt. Så du kan altså hoppe på en rigtig fiskerkutter og komme ud og fiske herude for Svolvær. Og se, om man kan være heldig at fange lige så stor en krabat, som ham her er fanget. Det skal man nok være heldig for at gøre. Men ikke man bliver nogen lige så glad som ham, hvis det lykkes. Og ellers er det i hvert fald en sjov oplevelse. Hvis ikke man lige er til at fiske, så kan det være, at man vil lege en kano eller kajak, og så komme ud og sejle i det her smukke, smukke vand og flotte omgivelser, der omgiver Lofoten. Og når man overnatter i Svolvær, jamen hvorfor så ikke gøre det i et af de her gamle rorbuer, som de hedder? Det er simpelthen fiskernes gamle boliger. De boede i de her røde og hvidmalede træhuse, der står på de her stolper ud over klipperne. Og der er ikke så mange af dem, der benytter sig af fiskerne længere, men i stedet så er de blevet indrettet til nogle lejligheder, hvor man så kan komme og bo i, have mulighed for selv at tilberede lidt mad, og så bor man altså de her sådan meget specielle og typiske for Lofoten rorbuer, og så med en rigtig flot udsigt over kysten. Så de kan altså varmt anbefale sig, at når man kommer til Svolvær, man overnatter i et af dem. Og så skal vi altså også lige op og vende helt oppe på den nordlige del af Lofoten. Det er ikke så mange, der kommer helt herop til den allernordligste del. Og det er så fordi, det er et endnu mere lavt befolket område, så det der ligger meget, meget begrænset med overnatningssteder, så det kan være svært at få noget overnatning deroppe. Og fra Svolvær, der er det altså en dagstur op på cirka et par timer hver vej. Så det er en længere tur, man skal på, hvis man skal derop. Men der er nogen, der tager turen derop, og det gør man typisk for dyrelivet. Først og fremmest, så har de altså et fantastisk fugleliv herop ud for Andenæs. Vi ser blandt andet en fugl her, der lige har fanget frokosten i kløerne der, så er der så også mulighed for at give sig ud til vands, og så komme tæt på dyrene der, blandt andet valer.
Du kan også komme på hvalsafari nede fra Svolvær, men de har et sted, de sejler til op fra, ud fra Andenes, som skulle være det klart bedste i området. Og der er nogle vintermåneder, hvor der er flest forskellige arter, men der er altså en art hvaler, som bliver her, også er her i sommermånederne. Så der er altså mulighed for at komme tæt på de her kæmpemæssige dyr, og de her hvaler på tæt hold. Ja, i bogstavelig forstand en kæmpestor oplevelse, man får her. Så rykker vi videre op mod nord. Op til Nordkap, og på vej derop, jamen, der kan man lige tage et pitstop i Tromsø, som I ser her, som er med sine lige knap 100.000 indbyggere, jamen, så er det altså den største by i området. Ligger i flotte omgivelser, men faktisk også sådan den største by sådan i hele verden, der ligger så nordligt. Og det betyder faktisk, at når man går en tur ind igennem byen, som selvfølgelig har et rigt butiks- og restaurantliv osv., så vil man opleve, at der ligger rigtig mange verdens nordligste oplevelser. Altså, eksempel er, de har et bryggeri i byen, og det er verdens nordligst beliggende bryggeri. Så der kan man så sætte sig ind og drikke en øl på verdens nordligst beliggende bryggeri, og så har de en hel masse andre verdens nordligste oplevelser. Så har man lige nogen der, man skal have krydset af listen, så er der god mulighed for at gøre det i Tromsø. Og så kan man sige Tromsø i vinterhalvåret også se nordlys. Jeg nævner det her ved Tromsø. Det er et godt sted at se det. Man kan også se det nede ved Lofoten. Man kan også se det længere op ad kysten. Men det er altså et fantastisk naturfænomen. Virkelig smukt og unik oplevelse. Jeg må nok skuffe mange, fordi det er altså i vintermånederne, man skal derop for at opleve det. Så det er ikke i sommerhalvåret, hvor de fleste ellers besøger området. Man kan sige, at de allerbedste måneder, det er typisk december, januar, sådan inde i vinteren. Men som regel så starter sæsonen fra omkring oktober. Nogle gange kan man være heldig at få den med allerede i september, og så strækker den sig hen til marts. Nogle gange kan man være heldig at se det i april. Men vintermånederne som de allerbedste. Men tager man så turen derop der, eventuelt måske flyver op til Tromsø for at opleve det med, så venter der også en helt unik og fantastisk naturoplevelse. Og så fortsætter videre op mod Nordkap, men inden I kommer helt op, så skal jeg så lige stoppe ved Alta, som ligger her, som byder på et par rigtig spændende oplevelser. Først og fremmest så er Alta hjemsted for flere tusind helleristninger, altså hvor de mennesker, der har boet her fra cirka år 0 og så helt tilbage til år 5000 før Kristi fødsel, de jo simpelthen har fået mejslet de her ind i sten og fortæller en hel masse historie omkring deres liv og livet dengang. En super spændende oplevelse at få med. Og når man går rundt og ser dem, så går man sig igennem virkelig sådan et smukt naturområde af de her sådan små træstier som her og flere steder, der er sådan tavler, der viser, hvad det er for en historie, der bliver fortalt her. Så en ret spændende historisk seværdighed, der ligger her. Og så er det også ud fra Alta, at I finder Alta Canyon, som er den største kløft i Nordeuropa. Kæmpe, kæmpe stor. Floden hernede er en af de bedste laksefloder, hvis ikke den bedste, i Norge. Fiskerne nok sige, der vil de godt ned og fiske, men der skal man så godt nok være ude i god tid, hvis man skal have en tilladelse dertil, fordi der udstedes meget begrænset af dem. Ellers så ved jeg, inde i Alta, der kan I købe en glimrende tilberedt laks. Og ellers er man ikke fisker, så kør lige herud og så nyd den her fantastisk flotte udsigt. Der ligger selvfølgelig gode vandreruter osv. i området også, hvor man kan gå og så kigge ud over den her kæmpemæssige kløft. Og så kommer vi altså helt op. Nordkap. Det nordligste punkt her ved fastlandet af Europa. Og altså, det er jo ikke fordi, at Nordkap som sådan er smukkere end det, man har haft på vej derop. Så man skal ikke tage turen op for at se naturen her, men man skal tage det for at få alle de fantastiske oplevelser, der følger en på vej derop. Og så er det så, når man står her, så er det jo en stor oplevelse, fordi så er det jo målet, der er nået, når man er nået hele vejen op og står på plateauet og kigger ud over kysten og har nået det nordligste punkt deroppe. Og dog, fordi der er sådan en lille twist til det. Fordi nu hedder det så Nordkap, det er det nordligste punkt. Det er faktisk ikke helt rigtigt. Det er faktisk Knivsjælodden, som I ser her, som ligger nogle kilometer derfra, hvor I kan se plateauet. Jeg viste før ved Nordkap, det er her ved den tange, der går ud i baggrunden her. Så skal man faktisk gå nogle kilometer derfra. Men plateauet ved Nordkap er det nordligste, man kan køre til. Og derfor så er det det, der ligesom primært benyttes. Men skal man op til det allernordligste punkt, så skal man faktisk køre et par kilometer derfra, parkere bilen, og så skal man altså gå 9 kilometer hver vej, det vil sige 18 kilometer i alt. Terrænet er ikke voldsomt hårdt, det er varierende, men
hvor man godt kan være med, men fordi det er så langt, så skal man altså regne med sådan en 5-6-7 timers vandring. Men har man lyst til det, så kan man altså tage en dag ekstra ud af kalenderen, og så gå ud til det allernordligste punkt deroppe ved Knivsjælsøjet. Så har man altså også mulighed for, at man kan begive sig lidt ud til vands. Hurtigruten sejler langs med Norges kyst. Og det er jo simpelthen et gammelt fragtskib, som sejler langs med kysten i Norge, og som nu så bare primært benyttes af turister, der gerne vil se Norge fra vandsiden og sejle ind i de her kæmpemæssige fjorde undervejs. En virkelig flot oplevelse. Og der er folk, der tager derop kun for at komme med hurtigruten, som starter i Bergen, og så slutter ved Kirkenes helt op i den allernordligste del af Norge, og sejler tilbage igen. Og der kan man køre eller flyve op, og så kun tage hurtigruten. Men vi har også mange, der simpelthen kombinerer det med deres kystsejlferie. Det kunne for eksempel være, at man vil op til Nordkap, som her, hvor man så har tilbagelagt en hulens masse kilometer, haft en masse fantastiske oplevelser, og i stedet for så skal til at køre den lange samme vej tilbage igen, jamen hvorfor så ikke køre bilen ombord på hurtigruten, og så tage nogle dage uden bil, og så bare stå her ombord på dækket, og så nyde den her fantastisk flotte sejlads ned langs Norges kyst. Man kan tage den helt ned til Bergen, men der er også mange, der tager den ned til Trondheim. Det tager en tre nætter, men så har man sparet en hel masse kilometer over halvdelen af køreturen tilbage, og så har man altså fået set Norge fra vandsiden også. Så det er bare lige for at nævne, at hurtigruten, det er altså en måde, hvorpå man sådan lige kan give krydre sin kystsejlferie til Norge lidt ekstra. Og nu er faktisk ved vejs ende ved oplevelsen her, men jeg vil godt lige bede om bare lige at hænge på lige 2 minutter endnu. Jeg har lige et par afsluttende bemærkninger, I gerne må få med. Vi har været rigtig vidt omkring, jeg håber, I har fået et rigtig godt indtryk af de oplevelser, der venter i Norge. Det er klart, det kan være svært at begrænse sig, fordi der er mange fantastiske oplevelser, men det er nok de færreste, der når det hele på én tur. Men forhåbentlig er I nu blevet klogere på at sige, hvad er det så for nogle oplevelser, I allerhelst vil have med, når I så rejser til Norge. Så lad os da og starte med det. Og så kan man jo altid vende tilbage igen en anden gang, hvis det er. Vi har nogle sådan turforslag, der ligger på vores hjemmeside til, hvordan sin rejse kan se ud. Og man kan tage dem præcis, som de er for en glimrende ferie. Men det vi også gerne gør, det er, at vi tilbyder et eller andet sted, at vi sådan kan tilpasse lidt skræddersy rejsen, når man vil, til jeres ønsker. Og der kan I simpelthen tage fat i mig eller en af mine kollegaer, og så kan vi simpelthen kombinere jeres ønsker med vores erfaring, og så får vi i fællesskab sat den helt rigtige rejse sammen til jer. Så vi tager højde for, hvor er det, I starter ud? Fordi ja, nogen kører op igennem Sverige. Nogen sejler fra København til Oslo. Nogen sejler fra Nordjylland til Kristiansand, Larvik eller Bergen og starter der. Og der skal vi selvfølgelig tilpasse, hvor I nu starter og slutter. Men det kan også være forskel på, at man har en uge eller 14 dage, eller nogen, der skal bruge en hel måned for eksempel. Og også forskelligt, hvad det er, man gerne vil. Vil man ud og vandre, eller vil man gerne have nogle af de flotte køreruter? Vil man have storby eller hvad man vil? Og der kan vi simpelthen sørge for, at det bliver tilpasset til jer, så vi sikrer, at I får den bedst mulige ferie, når I rejser derop. Så tag endelig fat i mig eller en af mine kollegaer efterfølgende. Og ellers så husk det her med, at vi giver jer altså pengene retur, hvis I bestiller en rejse til Norge. Og I kan sagtens gøre det nu her, hvis I vil, og I er selvfølgelig også velkommen til at vente. Men hvis bare rejsen den er efter den 1.4, og uanset om I køber en pakkerejse, eller I kun køber hoteller, jamen hvis Udenrigsministeriet de her par uger inden I skal afsted fraråder rejse, jamen så vil I altså kunne få de penge, I har betalt for rejsen retur. Så det er simpelthen sådan en god sikkerhed og tryghed, vi gerne vil give jer, og en mulighed for, hvordan man kan bestille rejsen med fuldstændig ro i maven. For der er også nogle steder, hvor det kan være rigtig fint, at man får bestilt nu. Fordi hvis man kommer for tæt på sommeren, så kan man risikere, at der er udsolgt. Så der er altså mulighed for, at man kan bestille nu, mens der stadigvæk er noget ledigt, men uden at man risikerer, at man har mistet nogle penge, fordi man ikke kommer afsted. Og ellers så sender jeg som sagt en mail i morgen formiddag, hvor jeg har mine kontaktinformationer, som I meget gerne tager fat i mig, hvis der er noget, I gerne vil spørge mere detaljeret ind til. Ellers som sagt, hvis I kunne tænke jer en snak omkring jeres rejse, så står jeg altid til rådighed. Jeg glæder mig i hvert fald rigtig meget til at høre omkring jeres rejsedrømme. Og så vil jeg lige høre, om der skulle være nogle spørgsmål her på falderæbet. Jeg kan lige se, hvad der er tækket ind her. Jeg prøver lige at tage den fra toppen af her. Der er en, der spørger, det er et rigtig godt spørgsmål, der spørger, hvad hvis nu man ikke er blevet vaccineret? Og der kan jeg simpelthen sige, hvis det bliver et krav for at rejse ind i Norge, at man er blevet vaccineret, og man ikke har kunnet nå at blive vaccineret endnu, jamen så vil vi altså også gå ind og dække og gå ind og give pengene retur, uanset om det er hotel eller pakkerejse. Vi har en forventning omkring, at hvis det bliver krav,
med en vaccination, at man så tager imod den. Men hvis ikke man har nået ligesom at kunne blive vaccineret inden, så vil jeg så også gå ind og dække jer. Så der kigger vi med rimelighed på det med jeres øjne. Og der er en, der spørger mulighed for at se noget af det med PDF-fil til vores ture. Altså, I kan gå ind på vores hjemmeside. Der skulle gerne komme et link til den i den mail, I får i morgen, hvor man også kan gå ind og læse mere omkring alt det, vi har til Norge. Og der ligger også de oplevelser, vi har været igennem her, og turforslag. Og så ellers så tage fat i mig, fordi så skal jeg nok hjælpe med at sende noget godt materiale til jer i hvert fald. Og en spørger mulighed for at se de steder, jeg kan sige, at tage fat i mig, og ellers så bør der her inden for et par dage lige på mailen komme en lille optagelse, jeg har taget af foredraget her, så I lige kan se det igen, hvis det er. Og en spørger, hvis man kører hele programmet igen, og tager bare den sydlige del, hvor lang tid man skal regne. Altså i hvert fald et par uger, vil jeg sige. I hvert fald 2 uger, måske også gerne 2,5 eller 3 uger, hvis man skal hele vejen rundt og have god tid hele vejen. Men der er også rigtig mange, der måske har 10 dage eller 2 uger for eksempel, men som så måske vælger noget af det fra. Det kan være nogle af kystbyerne i Sørlandet, eller nogen, der ikke tager helt op til Trondheim. Og det er der, hvor jeg håber, I så måske har fået en god inspiration med til, hvad der er vigtigst for jer. Og hvis I så tager fat i mig efterfølgende, og så siger, at vi vil i hvert fald gerne se de her ting, hvordan kan det lade sig gøre på en tur, så skal jeg nok hjælpe med at få strikket en rute sammen, der så kan passe, hvor I både får tid, men også for de oplevelser, I gerne vil have. Og du spørger lidt i forhold til prisen, og der kan jeg sige, det svinger jo rigtig meget, både afhængig af sæson, høj lavsæson, hvor det er det dyreste rejse i juli og starten af august, og billigere, hvis man kan være afsted uden for den periode. Og der er også rigtig meget i forhold til standard på hoteller, og hvor mange man skal være på værelse, og så videre. Så der vil jeg hellere have, at hvis du tager fat i mig og nævner, hvad det er, I gerne vil, så skal jeg nok give dig et hurtigt prisestimat. Og jeg kan sige, at selve prisniveauet, Norge har jo ry for, at det er lidt dyrere, men kursen den er altså rigtig god ved os i øjeblikket, fordi man kan sige, at norsk krone den koster altså kun ca. 70 danske øre. Så den hjælper os et rigtig godt stykke af vejen. Ja, jeg skal lige se, hvad der kommer herinde. Og en spørger, hvor lang tid man skal afsætte til Sørlandet. Jeg vil sige, det er nok lidt, om man kun vil holde sig ved kysten for eksempel. Fordi så er der mange, der bare tager der en 4, 5, 6, 7 dage, og så bare besøger nogle af kystbyerne ved Sørlandet. Men rigtig mange tager måske lige afstikkerne op i Telemarken med, eller nogen vil lige gerne lige op og se prædikestolen, hvis der vanger. Og så skal vi selvfølgelig afsætte lidt bedre tid. Men tag fat i mig, så kan vi lige kigge på, hvordan vi kan sætte en god rute sammen til jer. En spørger om anbefalinger til campingpladser, og det er desværre noget, vi ikke ligger inde med. Hvis du er medlem af FDM, så prøv eventuelt at lige kontakte FDM's medlemsservice. Jeg kunne godt forestille mig, at de ligger inde med noget materiale om campingpladser. Og hvornår om sommeren er man mest sikker på godt vejr? Jeg skal ærligt sige, at Norge er jo ikke et sted, man skal tage på solferie, så det er måske sådan lidt ligesom at forvente solgaranti på en ferie i Danmark, at det kan svinge noget, så man kan uanset hvornår på sommeren man tager afsted, så kan man altså risikere, at der kommer til at være gråvejr og også nogle regnværsdage i Norge. Så man kan sige, at sommeren er umiddelbart det bedst, og flest lyse dage og solskinstimer og så videre, men det er ikke sådan, man kan sige, at hverken juni, juli eller august er bedre frem for de andre. Og en spørger, hvornår det er bedst at rejse til Nord-Norge. Og man kan sige, at der er mange, der går efter at komme op med den her midnatssol, hvis man skal helt op til den nordlige del. Altså hvor solen jo faktisk aldrig går ned på noget tidspunkt i døgnet. Og det er fra, jeg mener det er midt maj, det starter. Eller så er det slut maj. I hvert fald igennem hele juni har du det, og så ind i starten af juli også. Og en spørger, hvis Norge ikke vil have danskere ind, så er I også dækket, uanset om det er pakkerejse eller hoteller, I booker. Hvis Norge ikke vil have danskere ind i landet, når I skal afsted, så kan I altså stadigvæk få pengene retur. Og en spørger, hvor meget dyrt det er at spise i Norge. Det er lidt ligesom overnatningerne, at det er lidt dyrere end herhjemme, men det er ikke så meget, som man lige tror i første omgang, fordi kursen som sagt er rigtig god ved os. Så hver gang man egentlig skal betale 100 norske kroner, så er det reelt set kun 70 danske, i hvert fald som kursen ligger nu her. Så det hjælper godt på det.
Kan det laves tur med hund? Og ja, det kan der godt, men det er vigtigt, at I nævner det for os. I skal forvente, I skal typisk betale et par hundrede per nat direkte til hotellet for at have hunden med. Og så skal vi lige sikre os, at det er et hotel, der tager imod hunden. Men tag fat i mig og så lige nævn det med hunden, så skal vi nok få sat en tur sammen til jer, hvor I kan have hunden med os. Der er en del papirer, vaccinationer osv., der skal laves på hunden, for man må have med til Norge. Der er Norge rimelig strikse med indrejse af kæledyr, så den skal man lige have styr på, men ellers så må I gerne have den med. Og en spørger, man kan lave tur med fokus på vikketiden. Ja, det kan man. Der har vi en masse gode forslag også. Jeg må simpelthen prioritere foredraget her, men tag lige fat i mig, så ligger der nogle rigtig gode forslag til noget, der også relaterer sig til vikingetiden. Blandt andet også en del helt ned i den sydlige del af Norge, som man nemt kan få med på sin tur. Og en spørger, om man Hirtshals og Kristiansand stadig sejler, og det gør den. Den kan måske være midlertidigt indstillet, så længe at de har lukket, men nu vil de formentlig også kun skulle tage afsted, hvis der bliver åbnet op. Og så melder de umiddelbart, at de stadigvæk sejler. Og en spørger, om 2 måneder nok, hvis man gerne vil have hele turen, de siger, det kan sagtens lade sig gøre. Det kan sagtens lade sig gøre. Man kan også gøre det på mindre tid end det, men det er klart, 2 måneder, så får man selvfølgelig bare rigtig, rigtig god tid. Så det kan fint lade sig gøre. Og en spørger mig, om det er hoteller eller også bed and breakfast, og man kan sige, at vi har så at sige de helt almindelige hoteller, så har vi også mange af de her sådan små unikke overnatningssteder, som potentielt ikke godt kan være en slags bed and breakfast, men som man kan sige, det er ikke nogen, der som sådan er billigere end et almindeligt hotel, men man får en helt anden charme, en helt anden oplevelse ved at komme ind og bo de her unikke overnatningssteder, så det er nogen, man skal tage for den der, ja, den der oplevelse med, at de ligesom har en eller anden evne til at fange hele essensen og charmen ved det sted, man er. Og jeg skal lige prøve at se. Og en spørgsmål om elbil. Rigtig godt spørgsmål også. Det er fantastisk land at køre i, hvis man er elbilsejer. Der er de virkelig langt frem, meget længere frem, end vi er herhjemme. Der er et utal af ladestandere deroppe, så det er et rigtig godt sted at køre i elbil, vil jeg sige. Og en spørger med Jotunheimen. Ja, og ved du hvad, jeg havde den simpelthen også lige på min måske-liste. Jeg ville egentlig godt have haft den med. Det er også en fantastisk flot naturoplevelse, der ligger der ikke så langt fra Bregdalsberg, egentlig, vi havde med. Fantastisk til at vandre og så videre. Der er ikke så mange overnatningssteder, der ligger sådan lige derinde andet, at man ofte skal have telt med. Men vi har jo nogle stykker, der ligger sådan i forholdsvis kort kørselsafstand til. Så det er nok muligheden med Jotunheimen, som også byder på flot natur. Og jeg beklager, at den ikke kom med, men jeg må simpelthen prioritere, fordi jeg ikke kunne komme til at vende hver en sten deroppe. Og nogen siger, at de ikke er nok med 3 uger. Jeg er sikker på, at vi kan få en god tur med 3 uger, men selv med 3 uger, så er man faktisk nødt til at prioritere og begrænse sig, fordi det er virkelig et flot område. Og selv tak, I må gerne skrive, hvis der er et spørgsmål, jeg ikke lige har fanget derinde. Jeg synes, jeg har været dem igennem. Men ellers er det godt at høre, at I har fået noget god information med herfra, noget god inspiration. Og en spørger, hvis man selv vil booke nogle overnatninger, om det så er bedst at tage den uden for højsæson. Og det er helt sikkert, at det er jo nemmest at finde hotellerne undervejs, hvis man er væk fra sæsonen. Er man i sæsonen, så skal man nok i hvert fald lige prioritere, hvor man gør det. Fordi der er nogle steder, hvor jeg vil sige, der er det mere vanskeligt end andre. Men vi kan godt tage ret lang en tur, så tag fat i mig og sige, hvad det er for en tur, I godt kunne tænke jer at køre. Og så kan vi godt finde ud af at lave en blanding, hvor I har booket måske de fleste overnatningssteder, men også har nogen, der står åbne. Og så kan vi umiddelbart gøre det de steder, hvor vi tænker, der sådan er bedst muligheder for at finde noget undervejs. Og en spørger med hensyn til autocamper, og det kan man altså også lege deroppe, flyve op eller sejlkøre op, og så bytte den til en autocamper. Og der har vi nogle aftaler på at tage fat i, så man kan sige, det bliver ikke en billigere løsning, end at tage den i hotel. Det gør det ikke. Som regel giver man faktisk en lille skilling mere for at lege en autocamper i et døgn i højsæson, end man gør for at bo på et hotel. Men jeg synes, man skal tage den, fordi man gerne vil have den oplevelse, at man kan bo midt i naturen, når man har køkkenet med og så videre, og de fordele, som den giver. Så man skal ikke tage det for at spare penge, men man skal tage det, fordi man gerne vil køre i en autocamper. Så Norge er jo et fantastisk land at køre i autocamper i. Gode veje og fantastiske naturoplevelser. Det var godt at høre, det var noget, der kunne bruges derude.
Så jeg vil bare gerne sige, hvis ikke der er flere spørgsmål, så vil jeg bare gerne sige, sige tak for nu, og skriv endelig til mig, eller ring til mig efterfølgende, hvis I har flere spørgsmål. Eller som sagt, hvis I kunne tænke jer at snakke omkring jeres rejse, så står vi selvfølgelig altid til rådighed. Og ellers så vil jeg bare sige tak for i aften, og have det godt.